noget om baller. Hey, Bella. Nej. Bella? Ja. Det er klogt. Balla? Ja. Hvis du kigger ind i et spejl, ikke? Ja. Hvad ser du så? Det er meget klog pige. Ej, hallo, prøv lige at sige noget, så siger jeg noget klogt. Okay. Hvad er 3 plus 3 gange 3? Er det rigtigt? Ja! Okay. Hvem fandt på teorien om tyngdekraft? Ved jeg ikke. Ja, vi skal også have sådan Ej, jeg ved det. Hvem opfandt darwinismen? vi skal have sådan et... Hvad? Hvem opfandt darwinismen? Darwin? Nå, hun kan efterhånden finde ud af det, den lille musvit. Ej, hold op! Jeg kan ikke lide mit. Ej, lad mig være med at spille lige på det der. Nej, sig noget mere. Find du på noget? Hallo, Valle, bare lige prøve noget med dit hår.